Hej Anders Dam. Jeg har ikke fået mit pantebrev endnu. Jeg står herinde på Gamle Kongevej, og her har du en af mine biler, der har holdt foran din bank i løbet af dagen. Jeg ved ikke, hvad din kunder siger til det, eller jeres kunder, men tænd nu for at aflevere det pantebrev, så vi kan få lukket den her sag, ellers må jeg jo stævne banken. Længere er den ikke. Kan du ringe til mig? Du har mit nummer. Hej.